meget dejligt. Super lækkert. Rigtig godt. Det var super, super flot. Det skal være rigtig, rigtig fedt. Det var fremragende. Blodigt og drabligt. Og... fantastisk. Stor oplevelse. Den var ekstraordinær. Altså, det er en fantastisk forestilling. Altså, jeg elsker forestillingen. Og jeg synes, at greben er jo helt... jeg kunne slet ikke forestille mig, at nogen der kunne gøre det bedre end mig. Jeg synes, det var en fantastisk flot forestilling. Fantastisk oplevelse. Fantastisk underholdning. Jeg synes, det var rigtig, rigtig godt. Jeg synes, det var fantastisk. Smukt sunget. Vidunderligt. Meget uhyggeligt. Og gribende. Jeg synes, det var en helt fantastisk forestilling og meget store præstationer. Jeg synes, det var rigtig godt. Jamen, jeg var rørt. Jeg synes, det var en fantastisk oplevelse, og jeg anbefaler den gerne til alle i hele landet. Tag til Odense Teater og se Sweeney Todd!